Karl Nielsen, han er meget lærende, og i en alder af 9 år, så tager han ud og spiller til et bal, hvor hans far ikke kan være der til tiden. Så lille Karl Nielsen tager violinen på ryggen i en kalveskindspose og bevæger sig ud til en herregård og giver sig til at spille op til dans. Og han synes, det går så godt, at han våger at spille en af sine egne kompositioner. Og den har han noteret i den bog her. Mens han står og spiller sin egen komposition, så kommer Niels Mahler ind ad døren, og Karl Nielsen kan godt se, den er vist ikke helt god. Hans far er ikke ubetinget begejstret, men faren går pænt hen, man skal jo ikke lave en scene, går hen og akkompagnerer sin søn. Og da de er færdige med at spille, så siger han lige så lavmælt til sin søn, du skulle lade være med de kunster der. Det er ikke til at danse efter. Men det var også synkoperet. Det var halvdelen.